altid, mand. Altså, jeg har også prøvet... Ja, jeg er også selv dum, det er jo ikke kun mine venner, men jeg prøver at blive voksen, så jeg sidder og siger, ups, jeg er voksen, og jeg sidder i det program. Det bliver man ikke særlig voksen af, men fuck, jeg elsker det. Det er det nye Morten og Peter, og Jeff, han er hovedpersonen. Jeg elsker ham, han er så god. Jeff, han siger sådan nogle fede ting. Prøv at høre. Jeg køber 10 pakker partypølser. Og så spiser jeg 10 pakker partypølser. Det kan jeg forstå, hans timing er fucking god. Det er rigtig vigtigt. Man træner hver evig eneste torsdag aften. Det er så fedt. Det er bare en fed måde at lægge tingene ud på. Jeg hader at blive voksen, mand. Jeg savner at være barn. Og så sad jeg og skrev nogle jokes på det og tænkte, at det gør du ikke engang. Faktisk ikke. Da jeg var lille, så delte vi skolegården op, hver gang der var sne. Så fik du test, hvis du gik om på den ene halvdel. Det var reglen. Det var bare sådan noget lovløst land. Okay, jeg ved ikke, om det er sådan, man kunne gøre i Sønderjylland, mand. Det var helt væk. De store børn trækker os bare derom. Og der var sådan, altså, seriøst en regel med, at hvis der var sne mellem din sol, inden ramte dit ansigt, så var det stadig bare en vasker. Sgu da helt væk. Jeg stod bare sådan en sønderjysk lærer, de hjælper sig ikke. Ja, sæt ham ned igen, og han er ved at drukke, tror jeg. Ja, det er, altså, sådan.